så har jeg lavet en hurtig del af min flyvning i dag. Min fine tog, der er kommet hele vejen op til Kalundborg igen og tilbage igen. Det gik det altså rigtig fint, at jeg går og skyder hele vejen, og det lykkedes at ramme Premier Dropper. Men det her, det er rigtig fint. Og så har jeg ikke lige endnu. Men jeg ved, at på den anden side, der, kan man tænke folk lidt tydeligt her, og så se, hvad der er, der blinker derude. Jeg er på vej ud ved Gladbergsen, så ser man, at man er kommet ud over vandet. Og ser lige, at man kan også få dagen der, og så har jeg også lavet en anden stil. Så tror det meget godt, at man først lige ser her. Så er det jo sådan et godt udsystem her. Vi har Karisien hernede og Køge. København derude med Amager. Så er det her kirken, og der er Gladeplads. Og lige fremme herude, der har vi Ramus Hus med Rødvig. Det er bare rigtig hyggeligt at stå hjemme herude. Og lige i det her luftrum, der har 4.000 meter, eller 4.000 få. Så der er lige 1.000 få mindre end resten. Men man kan ikke være herude, så det er meget hyggeligt lige at komme herude. Og det er hele øhavet hernede. Bare herude. Og man kan stadig se færdigt. Nej, vi er nærmest i sidste sted herude, og så tager jeg nok ikke så langt den her ud. Den er lige derop. Så har vi stadig havnen med den på hænden. Der er nede et hus dernede med kaldbrødet. Jeg kigger nede ved kysten, der er en havn dernede. Venstre fra havnen, der ligger sådan en kaldbrød der, altså vejen lige foran. Nå, men jeg når ikke længere. Kom lidt tættere på her. Der er stadig stig herude. Nu har vi næsten de samme billeder, som vi havde her i torsdag onsdag, så er det. Nu har jeg stået i morgen herude. Nu stikker jeg tilbage her i 1100 meter. Præstø og Faxes ladeplads dernede. Det har jeg. Jeg er nær her i København. Det som jeg flyver på her, det er sådan lidt specielt luft, fordi det er ikke så mildt som sådan, men det er søbrisen, der skubber termikken lidt ekstra højt op, tror jeg. Så der ligger sådan lige en bramme her, hvor man kan ligge og få sti. Det er sgu meget, det er meget fejl flyvning. Nu har jeg været videre rundt.
Nu stikker vi hjem af. Ja, så er vi landet igen. Det var den dejlige flyvetur. Og som I kan se, så ser skyerne stadig gode ud. Og der var stadig termik på vejen ned, så man kunne godt komme op og hænge nu. Men jeg synes, det var en rigtig god dag.